Nogle gange er der i et maleri ting, som kun kunstneren ved. Folk kan slet ikke se det. De køber et billede, og de aner ikke, hvor er den lille hemmelighed, som kunstneren har lavet. Den skal man finde. Men nu har vi fanget Inge Hørup i en Nysted. Hun har nemlig udstilling herinde. Hvad er det skjulte i det billede her? Altså, hvis jeg nu skal, så er hemmeligheden placeret, centreret her. Og det har vi Karen Bliksen i silhuet, der propper noget ned i sin potte. Og hvad er det? Der bliver til en fortælling. Okay. Ja. Og maleriet hedder The Storyteller. Så det er så Karen Bliksen, som det kan være. Og der foregår masser af ting her, som er med til at brygge den her spændende fortælling sammen. Hvorfor vil du ikke altid fortælle om de her skjulte historier i dine billeder? Fordi folk også selv skal proppe deres egne historie i, selvfølgelig. Det gør det så meget mere interessant, når man også selv kan få lov. Hvad bliver det til, den der krydde der? Fantastisk eventyr. En af de 7 fantastiske fortællinger, måske.